Står du og mangler en god idé til en sjov og lækker dessert, kan du få inspiration til at lave en islagkage til 12 personer her. Vi laver den ved, at vi ruller marcipanbånd ud, som vi beklæder formen indvendigt med, og så lægger vi 3 lag is i lag med chokolade mellem lagene ned i formen. Kim Simonsen er uddannet kok og åbnede i 2005 ismageriet på Kongelundsvej på Amager. Først så skal vi rulle noget marcipan ud. Her er ca. 500 gram. Så ruller man den ud til den er ca. 3-5 mm, for at den ikke bliver for tynd, så man ikke kan arbejde med den, og så den kan sidde pænt i formen. Så kan du lave et rigtig dekorativt mønster i marcipanen ved at købe sådan nogle sjove kageruller her. Den kan man købe på nettet. Sådan en med riskorn på. Den laver et knap så tydeligt mønster, men det er også rigtig flot. Jeg trykker sådan rimelig hårdt for at få et tydeligt mønster, og så vil jeg brænde det med en gasbrænder, fordi så får det sådan en flot karamelliseret overflade, som er rigtig dekorativt. Så drysser jeg først med flormelis, for det er jo flormelisen, vi skal have til at brænde om lidt, når vi bruger gasbrænderen. Så det skal være et lille, tyndt, rimelig ensartet flormelislag. Sådan der. Og så brænder man bare lige så stille her ovenpå flormelisen, indtil at det begynder at tage farve. Og det skal man lige øve sig lidt i for at få det ensartet, men det er meget nemt. Og det gør heller ikke noget, hvis det bliver lidt uensartet, fordi det giver bare et lidt spil i marcipanen, når vi får det på. Marcipanstykkerne bliver herefter skåret ud i stykker, der passer til formen. Sådan, så har man sådan nogle baner her. Og lagt ned langs kanten. Sådan der. Ismageriet ligger lige midt i et stort kolonihavekvarter. Om sommeren sætter Kim Simonsen et skilt op på døren om, at han gerne vil købe frugt og bær fra de omkringliggende haver. Filosofien er, at man gerne bruger så meget af det, der vokser i naturen lige uden for døren i isen. Og det anbefaler han også andre gør. Det eneste, du skal være opmærksom på, det er, at dine frugter og bær skal være rigtig moden. Det skal være helst overmoden, hvis du skal have den til at smage af noget i din is. Nu er det tid til, at de 3 liter is skal i. Kim Simonsens erfaring er, at et mix af sorbet og flødeis giver den bedste islagkage. Isen skal ud af fryseren og ind i køleskabet 1,5 times tid før, så bliver den tilpas blød og er til at arbejde med nede i formen. Jeg har sådan nogle gode paletter her, men det kunne være hvad som helst, man kunne bruge til det. Faktisk er sådan en malerspartel her rigtig god. Den her i rustfri stål, det er selvfølgelig det bedste. Sådan her i al sin enkelhed er isen nu glattet ud i bunden af springformen. Nu skal den ind i fryseren i en god times tid, så det nederste lag kan blive dybfrossen. Da det er det, kommer der et tyndt lag chokolade på, før der igen bliver lagt is. Og hvis at marcipanen har løsnet sig lidt, så trykker man det lige ind, så isen ikke løber ned bagved. Da det har været en tur i fryseren, skal sidste lag chokolade og is på. Og det sidste man gør, det er lige at dyppe din paletkniv i varmt vand. Og så kan du lave overfladen helt glat og flot, så vi kan pynte den lige om lidt. Når hele islagkagen er dybfrossen, skal den ud af springformen. Der bruger jeg en føntørrer, helt almindelig, og varmer rundt om formen her. Og løsner, og den springer nærmest lige af. Den sidste del af lagkagen er pynten. Her bruger Kim Simonsen eksempelvis et stykke plastik, man bruger til at lægge på en overhead-projektor. Som jeg har haft en tur i printeren og printet 2012 på. Og bagefter har jeg taget en hobbykniv og skåret det ud. Det man skal være opmærksom på, det er, at man lægger den let ned. Hvis du trykker den fast, så den kommer til at sidde fast i islagkagen, kan du ikke få det af, uden at det kommer til at sprøjte ud over det hele. Så drysser man lige så stille, og så løfter man det af. En anden måde at pynte islagkagen på herop til nytår, det er ved at lave det klassiske nytårsur. Og det har jeg tænkt mig at forsøge at gøre i fri hånd her. Jeg har fået sådan en engangssprøjtepose, som man kan købe mange steder. Så laver vi her et 12. Sådan der. Den står på 5 minutter i 12. Ja. Og den her, den har jeg valgt at lave en meget simpel dekoration på.
Og det bliver igen med min sprøjtepose, som kunne være en frysepose med lidt smeltet chokolade i. Og der laver jeg simpelthen bare nogle cirkler på. Sådan der. Og så er der fyrværkeri, for det hører sig til en rigtig nytårsaften. Bordpynt. Rigtig godt nytår og rigtig god fornøjelse. Jeg håber, det har givet noget inspiration til nytårsaften.